Hej og velkommen til dagens chilismagning. Jeg har taget en festlig hat på, som I kan se, og det er der jo en helt særlig grund til. Det er, at jeg skal smage en chili, som jeg har længtes efter at smage lige siden første gang, jeg hørte om den. Og jeg har dyrket den, og jeg har ventet på den, og jeg har en stor plante, som smider blomsterne i et væk, og jeg kan bare ikke vente mere. Så var der jo selvfølgelig en gentleman, som jo ikke kan modstå, når en unge mø i knibe som råber på hjælp. Så han donerede simpelthen sådan to meget, meget fine frugter af den chili, som jeg nu skal til at smage. Og det er jo en Bud Orange Copenhagen. Og det er også derfor valget af festlig hat, og det er jo fordi, jeg synes, at det er et fantastisk arbejde, som Bjarne og Søren og andre involverede har lavet med den her. Forædlet den og stabiliseret den, og ja, det er jo en lang proces, som jo bærer frugt, så at sige. Han har sendt to, han sagde, at jeg kunne spise den større, så måtte jeg selv finde ud af, hvad jeg gør med den anden, om jeg vil bruge den madlavning, men det finder jeg ud af senere. Nu vil jeg smage den her og sige skål og tak for frugten og for det her spændende arbejde her. Jeg glæder mig til, at min egen begynder at producere sådan, så jeg kan eksperimentere i køkkenet med den. Ja, jeg sidder lige og beundrer den, inden at den bliver tykket i små stumper, og jeg er meget spændt på, hvad min smagsløg og smertereceptor siger til den her. Jeg smagte jo en Bud Jollok her for nogle dage siden, og det gik sådan set meget fint. Den var stærk, men jeg ved ikke, hvor stærk den er i forhold til den her. Nu får vi se. Ligesom med ligesom jeg burde jo lukke for at hikke. Den er hot. Rigtig, rigtig hot. Smagen er faktisk ligesom man hører om det. Den her ja, jeg skal lige finde ud af at sætte ord på. Min mund den brænder, det gør den godt nok. Det er faktisk det stærkeste, jeg nogensinde har smagt. Den er klart stærkere end den der Bud Jollok her. Smagen er, som man siger, altså citrusagtig, eller den er sådan, jeg er så dårlig til det der med at sætte ord på smag. Den giver en rigtig god varme, sådan som bagerst af tungen og svælge. Dejlig varme, som den giver. Den er i siden af tungen. Sådan af stærke chili har jeg nu smagt Bud Jollok, ja. Og den tørrede Carolina Reaper, jeg har ikke smagt den frisk endnu. Så jeg smagt den her, så har jeg selvfølgelig smagt forskellige habanero, men det her er den mest velsmagende, jeg har smagt. Den er meget lækker. Og den giver virkelig en god brænder, det må jeg sige. Jeg har også lidt tårer i øjnene. Sjovt, hikken den holdt hurtigt op. Den bygger stadigvæk op.
Jeg har jo stadigvæk den her stående. Og det er min But You're Lucky Orange. Jeg er meget spændt på, hvad... Altså, jeg har jo ikke... Nu har jeg kun smagt den her. Men hvor stor forskel er der på en But Orange Copenhagen og en But You're Lucky Orange? Jeg tænker lidt på, hvor meget familie det er. Den her, den opstår jo ikke fra en You're Lucky Orange. Den stod jo som en... Pludselig kom der bare en frugt med en helt anden farve i forhold til den røde, der burde have været på den der But You're Lucky plante. Og der er så den, som er blevet udviklet fra. Og det har selvfølgelig taget noget tid at få den udviklet. Og det er som om, at den ikke... Nu holder den op med at peak, eller den holder op med at gå op. Det er som om, at den har... Har peaked sådan. Nu synes jeg, der kommer frem en eftersmag. Af den her... Meget, meget friske... Meget, meget friske og meget... Altså, når man siger citrusagtig, så skal man passe lidt på, for det er jo ikke fordi, den smager jo ikke af appelsin. Det er jo ikke sådan, det er, men den er bare, har sådan en, den der friskhed over sig. Som... Faktisk inden jeg filmer, så tænker jeg, jeg vil være blæder og spise to bok, bare for ligesom at vise mig. Men eftersom det er den eneste, jeg har lige nu, så vil jeg faktisk eksperimentere med det. Jeg vil prøve at lave, jeg har fået anbefalet at lave nogle deller, hvor man hakker sådan en her ned i farsen og steger på panden. Det vil jeg faktisk prøve, så det er fordi, jeg spiser to på en gang. Det havde jeg faktisk tænkt mig at gøre. Og så glæder jeg mig til min egen høst, fordi nu har jeg jo smagt den her. Jeg lavede en video for nogle dage siden, som jo er Charlotte Smith Hydra Venom med But Orange Copenhagen i. Og jeg kunne forestille mig alle mulige variationer, man kunne lave. Man kunne lave sin egen, og man kunne lave sådan, altså alle mulige meget, meget fantastiske ting med den her chili. Det er sådan, når man spiser sådan en her, og når man spiser en af de der lange røde, nogle fra supermarkedet, det kan jo slet ikke sammenlignes. Så altså alt i alt et helt fantastisk arbejde, I har lavet af Søren og Bjarne og company, og jeg håber, I får et super godt år dyrkningsår, og jeg håber, at der ikke kommer nogen orkaner, der smadrer drivhuse, og I har været så meget grueligt meget igennem. Så jeg håber på et rigtig godt bokår. Så jeg vil også til alle andre, der selvfølgelig dyrker den her. Den er jo en populær chili, fordi det er en dansk chili. Og så jeg glæder mig til, min bok holder op med at smide blomster, og rent faktisk begynder at tage sig lidt sammen. Så tusind tak igen også, Charles, for at du gad sende mig den her. Det er... Jeg tror, jeg stopper filmen nu, fordi den har peaked, og jeg synes faktisk ikke, jeg har brug for mælk. Så den er stærk, men... Og den er stærkere end den på Jolok her, jeg fik. Det er den. Men den er... Den er god. Så... Yes, det var alt for nu. Hej hej!